Claus, du skal med herind. Er du ellers okay med, at vi er herinde? Det er jo sådan lidt trængt og mørkt og sådan noget. Ja, det er sådan noget i homoslang, der hedder, der findes begrebet dark room. Jeg tror også, det findes i swingerklubber. Ja, hvad laver man der? Det laver man, der har man sex, men det skal vi have her. Det skal vi ikke have. Og det udelukker du fra starten? Ja, det udelukker jeg simpelthen fra starten, fordi jeg har ikke tid. Nej, du bliver hentet lige om lidt. Ja, det gør jeg nemlig. Men, og det er måske noget, der kræver lige mere end 5 minutter. Ja. Jeg ved ikke, om der er noget, du kunne sådan måske... Jeg har faktisk virkelig ulovligt. Men jeg har engang købt hælervarer. Jeg har købt en stjålet cykel engang. Til, jeg tror, 300 kroner gav for den, som var grå. Hvad var det for en luske fyr, du købte den? Jeg er helt tilbage i sådan min indre... Det er i hvert fald 25 år siden, og det var ude på, jeg tror det var sådan en eller anden, det var sådan en bandeagtig type, som ligesom kom og tilbød den. Jeg kan sgu ikke huske, om jeg gav 30 kroner, eller om jeg gav 300 kroner for det, eller 100 kroner, det kan nok have været, det var 100 kroner. Og det var et virkelig godt tilbud der, og så tænkte jeg, ja, det gør jeg. Men, og fordi jeg synes, den var sådan smart og grå og så videre, men så var den for lille. Det er jo en rigtig skidt historie for dig, der lige nu skal være direktør for at cykle. Ja, men derfor er det også, at det bedre nogle gange, når man har lavet den slags ting, at gå til, bekendelse. Jeg tror, at jeg havde det så dårligt med det, eller ikke, jeg ved, at jeg havde det så dårligt med det, at jeg stillede den fremme, uden at låse den. Men ja, fordi den var jo ikke låst, da jeg overtog den. Og så havde jeg den nogle dage, hvor jeg tror, jeg havde sådan en intermistisk lås på. Og så stillede jeg den fremme, fordi jeg vidste jo godt, at det var helt forkert, det jeg havde gjort. Du kan jo lige kigge op, Claus. Hvis du kigger derop, så kan du lige komme med sådan en opfordring eller sådan. Jeg skal sige, at punkt 1 skal man aldrig stjæle andre menneskers cykler, fordi de bliver virkelig ked af det. Punkt 2, så skal man ikke købe stjålne cykler, fordi det er virkelig dårlig stil. Og man har ikke lejlighed til at få testet den ordentligt, om den har den rigtige størrelse. Det var det, der var problemet med den cykel, som jeg købte sort. Og punkt 3. Jeg tror lige, jeg smutter, inden Claus ændrer mening og tænker, at det er en god idé med det der dark room. Nej, det gør jeg ikke.